I bjergene i den gamle verden finder man dværgene. En race lige så hårdfør og uforanderlig som deres klippefyldte hjemland. Det var dem, som lærte de tidligere mennesker hemmelighederne ved metalarbejde og våbenfremstilling. Og de to racer har stadig et godt forhold til hinanden. Hej så YouTube, velkommen til kanalen Nerdbrain. Mit navn er Lilande, og i dag dykker vi endnu en gang ned i Oldhammer lore. I dag dykker vi ned i dværgene, en af mine yndlingsracer, men det kan man egentlig altid komme og sige, fordi at størstedelen af Warhammer-racerne er egentlig mine yndlingsracer. Men vi dykker ned i historien nevertheless. Sæt jer tilbage, smæk benene op og nyd turen i denne gamle fortælling. For længe siden strakte dværgimperiet Karas Angkor, det evige bjergrige, sig igennem hele World Edge Mountains, fra langt mod nord til den gamle verdenskontinent, til det forrevne højder i Southlands, som mange mener var dværgenes oprindelige hjemsted. De tidligere Darvi, som dværgene kaldte sig selv på det her tidspunkt, var huleboer, som udviklede sig fra et stenaldersamfund til en industriel civilisation, som hurtigt spredte sig overalt, hvor der var kostbare mineraler og smedeværdige metaller at grave frem. Sandsynligvis fik de assistance fra de ældste i deres anstrengelser, selvom disse udenjordiske gæster ikke optræder i de tidligere dværgsagaer. Deres optegnelse beskriver dog den store katastrofe og det kommende kaos. Ifølge overleveringen blev dværgene advaret om denne truende katastrofe af deres høvding Grongni og søgte tilflugt i de dybe underjordiske tunneller, hvor de gravede efter jern og guld. På den måde blev de beskyttet mod den store katastrofe, som strømmede ud fra portalen og skurede overfladeverden ren for liv. I deres underjordiske skjulested gik de frygtløse dværge i gang med at fremstille våben og rustninger til den dag, hvor de igen kunne vende tilbage til overfladen og stå over for de forredende rædsler, som måtte ligge og vente på dem. Selvom dværge ikke kunne mestre den sydende magiske energi, som var blevet frigivet i deres verden, fandt de en metode til at indfange den i deres runer, som de indskrev på deres våben, rustninger og videre. Bevæbnet med disse magiske genstande marcherede de tilbage til overfladen for at kæmpe mod kaos. Det var under denne katastrofale krig, at dværgene havde deres første møde med højelverne fra Ulthuan, som også kæmpede mod mørkets hærgende horder. De to racer blev enige om en alliance, og tilsammen lykkedes det dem at mindske kaosens magt i verden, selvom der er en smule forskel på deres beretninger om, hvordan det skete. I den fredelige periode, som fulgte efter den første kaosinvasion, oplevede begge racer en gylden tid med udvikling og udforskning. Desværre var der en kortlivet våbentilstand. Det varede ikke længe før elverarrogancen og dværgstædighed startede en krig mellem dem, som ødelagde meget af det arbejde, de havde lagt i at udvide deres civilisationer. I dag findes Karas Angkor-imperiet ikke mere, men dværgene er for stolte og stædige til at lade deres civilisation uddø helt. De har udviklet et godt forhold til menneskene fra det gamle verden, og de har spillet en vigtig rolle i udviklingen af denne unge races teknologi. Et langt samarbejde har gjort det muligt for dværge og mennesker at modstå den konstante trussel fra orker, goblinger og kaosspåren. Dværge er i gennemsnit noget kortere end elver og mennesker. Det gør dem ideelt tilpasset til de underjordiske tunneller, hvor de lever og arbejder. Deres kroppe lader til at være specialbygget til fysisk arbejde. De er muskuløse og bredskuldrede med kraftige lemmer og store hænder med tykke fingre, der giver et falsk indtryk af deres betydelige manuelle færdigheder. Dværge er en meget langlivet race, med en levetid, der strækker sig over flere hundrede år. Efterhånden som en dværg bliver ældre, vokser hans skæg så langt og tykt. Eftersom dværge har stor respekt for alder, ville det være utænkeligt for dem at klippe eller bare stusse deres skæg. Kvindelige dværge har meget lidt kontakt med verden uden for deres rige, og det har givet ophav til en række misforståelser, inklusiv ideen om, at alle dværge er hankøn, eller at kvindelige dværge har skæg. Dværgefolkets udholdenhed er legendariske. De er meget modstandsdygtige over for træthed, sygdom og giftstoffer. Specielt alkohol, som de skyller ned i store mængder. Dværgenes bjergrige. En lille håndfuld befæstninger i World Edge Mountains er alt, hvad der nu er tilbage af det engang så mægtige dværgimperium Karas Angkor. De fleste findes i den nordlige halvdel af bjergkæden, inklusiv den gamle hovedstad Karas Akarak, evighedstoppen,
som aldrig er blevet erobret af en invaderende hær. Sufbar er hjemsted for dværgingeniørernes lauk og den største resterende dværgmine. Denne befæstning, der ligger ved foden af et kolossalt vandfald, er formentlig Warhammer-verdenens eneste hydraulelektriske industricenter. Fæstningen ved Karadas Kadrin er en vigtig handelspost og hjemsted for nogle dværgrigers vildeste kriger. Slagerne. Mod syd er det kun Karadas Azul-fortet, der stadig er helt intakt. Dens indbyggere mindes stadig en tid, hvor de sydlige fæstninger havde en langt større prestige, fordi de var de ældste dværgebebyggelser. De resterende fæstninger mod syd er nu kun ruiner efter flere århundreders konstant krig. De fleste af dem beboes nu af rædselsvækkende væsener, og det er blevet steder fyldt med navnløse rædsel, som ingen dværge kan vende tilbage til. Ikke desto mindre bliver mange eventyr lokket i døden i disse steder af muligheden for at finde for længst glemte skatte. Karak 8 Peaks var engang den største befæstning mod syd, før den blev erobret af orker, goblinger og de ødelæggende skaven. I de senere år er dværgefolket begyndt at slå sig ned her igen. Selvom de endnu kun har begrænset kontrol over stedet, er de fast besluttet på at vriste 8 Peaks ud af hænderne på invadørerne. En blodig centimeter ad gangen. Der findes mange dværgebebyggelser uden for World Edge Mountains, og men ingen af dem kan sammenlignes med Karas Angkors pragt. Man kan også finde dværgene sammen med mennesker overalt i den gamle verden. Specielt i Imperiet og Norskar, hvor deres evner som smede og ingeniør er meget værdsatte. Dværgsamfundet holdes sammen af blodets og ærens bånd. Den vigtigste sociale enhed er klanen. Et kollektiv af familier, som er bundet sammen af fælles forfædre og hjemland. Hver klan fastholder sit eget territorium sammen med deres urgamle traditioner og skikke. Den mest værdifulde viden, nogen dværg er i besiddelse af, er formentlig hans eget stamtræ. Håndværkslaget består af dværge, som har en fælles profession eller arbejde. Den viden, som gives videre i disse grupper, vogtes omhyggeligt. Og det er ikke usædvanligt, at det bliver klaner i sig selv, hvis håndværks hemmeligheder holdes inden for en enkelt familie. Selvom klanmedlemmerne generelt lever i det samme område, kan de blive adskilt, og en enkelt dværgfæstning er som regel hjemsted for flere klaner. Hvert enkelt medlem af samfundet har sin egen opgave. Der er ikke plads til arbejdssky elementer i et dværgsamfund. En dværgs arbejdsmorale er knyttet til racens unikke opfattelse af ære, som de vil gøre alt for at fastholde. Eller hævne. Æren er fælles for alle medlemmer af en dværgklan, og enhver form for personlig vanære eller fornærmelse går derfor ud over hele familien, inklusiv fremtidige generationer, indtil skaden er blevet gjort godt igen. Man kan f.eks. miste æren ved at bryde en ed eller en aftale. Det er fuldstændig utilgiveligt. Flygte fra en slagmark eller endda miste sit skæg. Det sidste er grunden til den lange og blodige krig mellem elver og dværge. Det siges, at en dværg aldrig glemmer en gæld eller en fornærmelse mod hans ære. Af hensyn til fremtidige generationer føres alle sådan fornærmelser ind i Naets bog, eller The Big Book of Grudges. Og derfor er der ingen forbrydelser mod dværgfolket, der går ustraffet hen, selvom gengældelsen må udskydes i flere århundreder. Dværge har mange naturlige fjender, inklusiv orker og goblinger og de gravende skaven. Selvom de ikke længere er i krig med elverfolket, læges gamle sår kun langsomt, og der er stadig meget gensidig mistro mellem de to racer. Dværges fysiske udholdenhed står mål med deres mentale hårdhed. Hvis en dværg har besluttet sig for en handling, er det næsten umuligt at ændre hans mening. Dværge er stoiske traditionalister med en indgroet modvilje mod forandring. Denne prosaiske attitude lader til at give racen en bemærkelsesværdig modstandsdygtighed mod virkninger af magi, om end ikke samtidig også gør det umuligt for dværge at praktisere trolddomskunst. Selvom det gør dem mere modstandsdygtige over for tiltrækning fra kaos end de fleste, er de ikke helt immun over for virkningerne. De dværge, som slog sig ned i det ødelæggte område ved Sorn Uskul, blev så grusomt forvandlet af sort magi, at de ikke længere kan kaldes sande dværge. Og det er så kaosdværge. Dem kommer vi til senere. Dværge afskyr sentimentalitet, dovenskab, dårligt håndværk og alt, hvad der bare er den mindste smule mærkeligt. De lægger størst vægt på alder, rigdom og evner. Nogle gange kan tabet af ære eller en stor personlig tragedie drive en dværg til at efterlade alt sit jordiske gods, med undtagelse af selvfølgelig hans yndlingsvåben, barberer det meste af sit hår af og farver resten orange.
Det er endda mere sindssygt, end det lyder, for dermed har denne dværg meldt sig ind i Slayer-kulten, som har svoret at dø en ærefuld død i kamp, helst mod den farligste og mest uhyggelige fjende, de kan finde. Disse selvmorderiske berserker er formidable modstandere, eftersom de, der endnu ikke har mødt deres heroiske endelig, generelt bliver til veterankriger af uforlignelig dygtighed og vildskab, som ikke er bange for noget som helst. Dværgfæstningen Karakarin er kendt som Slayer's Keep, fordi kongen selv har svoret den nedarvede Slayer-ed. Denne befæstning er blevet målet for pilgrimsfærd for alle Slayer på deres vej mod en ærefuld undergang. Khazalit er dværgfolkets hæse, gutturale sprog. Det er et urgammelt sprog, der ikke har ændret sig ret meget i flere tusind år. Sproget er rig på ord, som beskriver dværgfolkenes omgivelser. Der er over 100 forskellige ord alene for guld, og de afspejler behovet for at udtrykke faktorer som farve, renhed og hårdhed. Det er interessant at lægge mærke til, at der ikke findes noget ord for tilgivelse på Khazalit. Selvom der er mange synonymer for temaer som hævn, kompensation og gengældelse. Den skrevne form af Khazalit er et alfabet af runer. Nogle runer repræsenterer lyde, mens andre er enkle menighedsenheder. Eller ofte flere meninger. De kan endda have potentiale til at oplære magiske egenskaber. Selvom de ikke kan blive troldmænd, har dværgen fundet en metode til at binde magiske energier i deres runer. Denne videnskab er kun kendt af nogle få dværge, kendt som runesmede, der har givet deres hemmelige viden videre fra generation til generation. Selvom de ligner konventionelle runer, gør magiske runer det muligt for dværge at udføre en række ingeniørmæssige og trolddomsmæssige bedrifter, fra at udgrave massive klipper til at fremstille klinger, som er skarpe nok til at gennemtrænge en drages hud. Dværge er de dygtigste smede og håndværkere i hele Warhammer-verdenen. De har drevet metallurgien og ingeniørkunsten til et niveau, der ligger hensides de fleste andre racers evner. Dværgingeniørernes lag stræber efter at finde en teknologisk løsning på de fleste problemer. De ældste elver dominerede engang himlen på deres mægtige krigsdrager. Men det varede ikke længe før dværgfolket var lettet i flyvende maskiner med roterblade kaldt gyrokopter. Den dampkraft, som driver disse fantastiske maskiner, er en af dværgfolkets største opdagelser. Den betyder, at de ikke er afhængige af lastdyr, som har svært ved at gennemtrænge de ugæstfrie bjergeområde. Landbruget er ikke særlig veludviklet i det tørre terræn i World Edge Mountains. Den smule korn, der kan høstes, bruges uundgåeligt til øl, så føden fås sædvanligvis gennem handel eller jagt. De spartanske dværge er ikke fremmede for sult eller lidelser, og de har udviklet et brød lavet af mager korn og knuste sten, som er næsten uspiselig, hvis det ikke skylles ned med store mængder stærk øl. Deres kemisk forskning har ikke alene givet dem krudtet, men også en yderst bemærkelsesværdig drik, dværgøl, som ud over sin utrolig berusende virkning, også er næringsrig og kan holde en dværg i gang i en uge i mangel på anden føde. Dværgfolket har delt meget af deres teknologi med mennesket i imperiet. Det inkluderer metallurgien, dampkraft og krudtvåben. Hver enkelt dværgbefæstning regeres af en konge, som står til ansvar over for den øverste konge i Karas Akarak i nødstilfælde. Den øverste konge er hersker af guddommelig ret og kan spore sin slægt tilbage til forfædrens guden Gromni. Dværge er af natur en meget disciplineret race med en streng æreskodex. De styres af uforanderlige forskrifter og traditioner, og de har ikke meget brug for autokratiske ledere. Kongen styres ved tappert eksempel og vil oftest befinde sig i fronten af et hvert dværgregiment i krig. Man respekterer altid den ældst tilstedeværende dværg, og det rangerer ofte højere end konventionelle rang og titler. Set fra et professionelt synspunkt har dværge intet til overs for noget, der er trivielt eller formålsløst. Det er derfor vanskeligt at tillægge de forskellige dele af et dværgsamfund en bestemt betydning. Kun runesmedene afviger på nogen måder som usædvanlige. Disse gamle dværge opfattes som de viseste medlemmer af et samfund, og selv konger vil lytte til deres råd. Dværgenes store respekt for gamle ting afspejles i deres religiøse traditioner. En pragmatisk form for forfædre tilbedelse. De tidligste dværge, hvis heroiske bedrifter er beskrevet i legender, er blevet guder i sig selv. Først blandt disse forfædre guder er Gromni, som forbindes med minedrift og metallurgien.
Grimnir, den frygtløse, er krigsguden, som oftest afbilledes i kamp mod dværgfolkets naturlige fjender, orker, trolde og kæmper. Ifølge legenderne var det Grimnir, som stoppede den første kaosinvasion ved at gå ind i den ødelagte portal for at kæmpe mod mørkets magter. Højelverne er naturligvis ikke enige i det. Valeria er den eneste gudinde hos dværgfolket. Hun forsvarer resten mod det onde tidevand af magi og siges at have grundlagt det uindtagelige fort Karas Akarak. Dværge skyer ikke i krigen. Tværtimod er den det ideelle miljø for dem. Hvis de skal demonstrere deres naturlige overlegenhed over andre racer både fysisk og teknologisk. Og eftersom de deler deres bjerghjem med så fjendtlige racer som orker, kæmper og trold, har de fået rigeligt med øvelse i århundredes løb. Ingeniørernes lav bruger gerne deres ekspertise på at designe og producere bemærkelsesværdige våben, inklusiv ødelæggende flammekanoner og krudtbomber, som ofte bruges i luftangreb fra deres skyvekopter. Flintepistoler og gevær giver dværghærene overtaget i langdistancekrig og kompenserer for deres mangel på konventionelle bueskytter og kavalerienheder. Når det drejer sig om belejringskrig, er dværgene de absolut mestre. Deres egne befæstninger er uindtagelige, indbygget i bjergsider og forsvaret af alle former for mekaniske apparater, der hælder død ned over invadørernes hoveder. Når de er i offensiven, kommer deres ekspertise i minedrift til sin ret. De er få fæstninger, der kan tåle både at blive undergravet nedefra og bombarderet opfra. Dværge foretrækker styrke og holdbarhed frem for manøvredygtighed. Selv til søs kan deres tunge pansrede slagskibe udfordre andre nationers skrøbelige træflåder. Rasens teknologiske forspring kompletteres af en race, som er godt tilpasset i krig, både i krop og sind. Dværge er meget disciplinerede soldater, og de udviser mod og beslutsomhed over for håbløse odds. Medlemmer af slagerkulten ledsager ofte den almindelige hær i krig, i håb om at finde deres heroiske endelig. Hvis kampen er i gang, kaster disse orangehårede galninger sig i kamp mod de mest frygtindgydende fjender på slagmarken, og det vil med garanti have en positiv effekt på dværgemoralen og i betragtelig grad ryste deres fjender. Deres kombination af hårdhed, vedholdenhed og teknologi forklarer, hvorfor dette uanselige folkeslag har trivedes i nogle af de mest ugæstfri områder i hele Warhammer-verdenen. Det var så engang Oldhammer lore om dværgeracerne. Jeg håber, I nød historien her. Hvis I kunne lide videoen her, så giv den en like og smid en kommentar, hvad for en race I godt kunne tænke jer at høre om næste gang. Og husk endelig at dele den med ligesindede folk. Det er simpelthen jer, der er afhængige af, at Warhammer-communityen i Danmark kan florere. Det var alt, hvad jeg havde for i dag. Jeg har været Lilande, og vi ses i næste video af Warhammer Oldhammer Lore. Hyg jer.